Hej folkens. Mit navn er Daniel Holm, og jeg vil gerne byde jer velkommen til en filmrække på 3 styks, som handler om kystfiskeri. I 1'eren, der skal vi snakke om grej, stænger, hjul og liner og alle sådan nogle ting. I 2'eren, der skal vi snakke om pladser, og i 3'eren skal vi snakke om taktik. Så Stefan og jeg har brugt en hel masse krudt herude på vandet i foråret på at få lavet nogle film, som tager igennem alle de forskellige ting og sager, som I skal bruge for at optimere jeres kystfiskeri. Det her, det er del 1. Den handler om grad. Velkommen til. Når vi snakker grej til kystfiskeri, så er der jo en frygtelig masse forskelligt at vælge imellem, og en hel masse forskellige ting derude. Det jeg vil fortælle om nu, er de to forskellige setup, som jeg tænker vil være virkelig, virkelig gode og optimale til kysten. Jeg har valgt at tage 2 forskellige setup med i den her video, fordi det er 2 forskellige setup i 2 meget forskellige prisklasser, eller 2 forskellige prisklasser i hvert fald. Det første setup her er en TFO Legacy, det kunne også have været en TFO Axiom 2 X, som er en fremragende stang. På den er der sat et rigtig fornuftigt Lamsom Liquid hjul. Det kunne også have været et TFO hjul. Men det her er et sæt, som vi har i butikken til omkring 3500. På den her er sat en flueline, og i det her tilfælde er det en Volantis-line. Det, som er centralt, når man skal vælge sig noget fiskegrej, det er, at man for det første vælger sig den rigtige klasse, og vælger noget grej, der passer sammen. Den her stang her er en klasse 6, og det er den anden, jeg har liggende her i skødet også. Det er den klasse, som jeg anbefaler, og som jeg bruger mest til kysten. En klasse 6 er fin, fordi den kan dække helt klart de fleste forhold. Den er rimelig fornuftig, hvis vejret er rimelig stille, og man skal kunne præsentere lidt let og sådan nogle ting. Men den er samtidig også nok kræfter til at kunne tåle noget vind, og kunne tåle at komme ud i de store bølger. Hjulet i forhold til det her kystfiskeri spiller sådan set ikke den helt store rolle. Det er desværre sjældent, at vi render ind i så store fisk, at de kommer i baglinen. Men et hjul med en fornuftig bremse, som det her liquid hjul, er ganske fin. Stangen er den sammen med linen, som har den største betydning. Den her TFO Legacy, som er en stang til 2300 kroner, kaster virkelig godt. Og hver eneste gang, jeg har den med til vandet, så bliver jeg overrasket over, hvor meget stang man rent faktisk får til prisen. Den kaster. Den er flot monteret, har en ganske fornuftig kogkvalitet, en fin hjulholder og sådan nogle ting der. Og det er virkelig meget stang for pengene. Så tager vi så det andet sæt, som er det, som er, hvad skal man sige, også et stykke hen ad vejen af mit sæt. Det her er det, jeg vil kalde for det ultimative kystsetup, som jeg nogensinde har prøvet i hvert fald. Det er en Scott Sector fluestang. Og så i dag har jeg, ikke så lang tid, jeg har fået mig et par nye Nautilus-hjul. Så jeg har sat et lidt vildt custom Nautilus-hjul på her. Det almindelige sorte Nautilus i størrelse XL vil være fint til en klasse 6-stang. Det som kendetegner den Scott Sector her er, den koster omkring 3 gange så meget som TFO-stangen. Det betyder jo ikke nødvendigvis, at den kaster 3 gange så langt, for det gør den ikke. Og påstå, det vil være, gak. Men det her er det ypperste, man kan få inden for fluestænger. Alle løsdelene her er absolut top kvalitet. Det samme er korken. Og så er der bare noget ekstra i den her. Den er lettere, den er mere sprød, og så kaster den også fuldstændig fantastisk, og den kaster en smule lettere end Legacyen, og formodentlig også en smule længere. Men når man går ud og bestemmer sig for, at man eventuelt vil skifte sin TFO, eller at man vil have sådan en stang her, så er det en stor del af det, man køber, er jo også, hvad skal man sige, fornemmelsen af det at gå og fisk. Fordi det her er bare, det bliver ikke bedre end det her. Og når man ved, at det ikke bliver bedre end det, man har, så betyder det også, at man måske gør sig lidt mere umage.
og man glæder sig også rigtig meget til at komme afsted hver eneste gang, når man har noget lækkert grej. Så Scott Secton med et Nautilus eller et Waterworks hjul, det er den samme line som på Legacyen, altså en Volantis. Og det er det samme forfang, og fluerne er også de samme. Men sådan et setup som det her, så bliver det ikke mere lækkert, det bliver ikke federe, og det bliver ikke bedre. Det er min flueboks, sådan som det ser ud nu her i starten af sådan en kystsæson. Den kommer til at se en lille smule mere hervet ud efterhånden, som vi kommer hen over årstiden. Der kommer sikkert også til at være en hel masse forskellige. Som udgangspunkt, når vi snakker fluer, så er der jo et usandsynligt stort antal forskellige mønstre og forskellige typer af fluer og alle sådan nogle ting. Jeg synes som udgangspunkt, det vigtigste i den her snak, det er at snakke om at have nogle bestemte typer af fluer i sin boks. Og hvis vi starter i de små, så kunne sådan en som kobberbassen her være et rigtig, rigtig godt bud. Det er en nem flue, den fisker virkelig, virkelig godt, og den har usandsynligt mange havørred på samvittigheden. Så en kobberbasse er et godt bud til sådan en imitation til små tanglopper og sådan nogle ting. En anden af de lidt mindre fluer, som også kunne være et godt bud, det er agerhønen, som jeg selv også synes er en god flue. Det kunne også være Brenda og sådan nogle ting. Derudover så er det også vigtigt at have noget med noget skrald i farven. Og den her flue her er en, som jeg har begyndt at fiske en hel del med. Den er jeg virkelig, virkelig glad for. Den har jeg kaldt den evige ild, eller bare den evige daglige tale. Det er sådan set en flamme, som i stedet for bare at være en flamme, så har den fået sådan noget sonker. Det er en fed flue til det kolde fiskeri, men også til at fiske hurtigt. Til lidt træge fisk for at få dem i gang. Så er det selvfølgelig også vigtigt at have nogle rejer. Og pattegrisen er et af de klassiske mønstre i forskellige farver. Både altså jeg har den i salmon pink, men også i sådan noget grå noget og sådan nogle ting. Ellers kunne det også være en STF-reje, som også er et godt bud. Udover det, så er der et par mønstre, som jeg synes, man skal have i sin boks. I hvert fald noget, der imiterer. Det behøver ikke nødvendigvis lige præcis være den her. Men at have en tubis-imitation kan være virkelig, virkelig afgørende på særlige dage. Så tubiser eller andre baitfish-imitationer til yderkysten og til når fiskene de for alvor har set sig gale på store fødeemner, kunne være en god ting. Og så også noget andet, som er relativt årstidsbestemt, nemlig en børstorm. Det her det er sådan en børstorm, der er bundet på shanks. Den har jeg kaldt the second worm, og den fisker altså eventyrligt godt, når der er børstorm. Så noget småt, noget med noget provokation, noget farve i, nogle rejer, en børstorm og en baitfish. Hvis man har de fluetyper i sin boks, og lige præcis som det hedder grå frede, eller det hedder grå frede med blodtud, eller det hedder polar magnus, er sådan set ikke så vigtigt. De fluer, du tror på, og de fluer, som du fisker med og fanger med, er rigtig, rigtig gode, og det er dem, du skal bruge. Det er mere det der med at komme rundt om alle de forskellige fødeemner, som havørreden har. Og det kan man, nu kan I godt se, at min flueboks består af en masse mere, men simpelthen at have de her fem, hvad skal man sige, hovedkategorier inden for havørredens fødeemner, er vigtigt at have nogle fluer, der imiterer. I forhold til det her fluekast og det her fluefiskeri, der er linen det mest centrale. Og der kan man bruge meget tid på at diskutere frem og tilbage, om det skal være skydehoved eller det skal være VF-liner. Jeg er gået over til at fiske med Volantis, som er en scientific line, som faktisk er et skydehoved, der er monteret direkte på en running line, og så har fået efter running-linen, der hvor slidet er størst, der er den blevet farvet orange, så det er nemt at se, når man kaster med den, men samtidig også blevet forstærket. Så man får sådan set, hvad skal man sige, de bedste dele fra et skydehoved setup, men lavet så en VF-line, så man ikke har de her klonk gennem øjerne, når samlingen ryger igennem. Det fungerer rigtig, rigtig godt for mig, og det er jeg meget, meget glad for. Den har jeg både i intermediate og i flydende, og det har jeg altid med ud på kysten, fordi afhængig af forhold, så kan man snakke om, det er den flydende line eller den intermediate, som er bedst. Den flydende line har nogle helt klare fordele til nogle bestemte ting. For det første, sådan en dag som i dag, hvor det er blankt for eksempel, så er det nemmere at fiske meget, meget langsomt. Det er nemmere at fiske over lavt vand. Og så hvis man har mulighed for at fiske med skumbil, så er flydelinen også det helt klare valg. Samtidig så, selvom der er store bølger, og man fisker hurtigt og sådan nogle ting med nogle fluer i høje farver, så hvis man fisker med en flydeline, så er det nemmere at se følger, man har. Hvilket gør, at hvis man kan se, at man har følger, så kan man ændre sin indtagning, og når man ændrer sin indtagning, så kan man få flere fisk til at tage fluen. Derfor er flydelinen til rigtig mange ting et godt valg.
Intermediate-linen, som jeg har på det andet hjul, kommer i sagens natur noget længere ned. Og fordelen ved den er for det første, så fordi der ikke skal være luftbobler i selve coatingen, så fylder den mindre i vinden, så den er nemmere at kaste langt med. Derudover, så fordi den er svagt synkende, så skærer den sig gennem store bølger, og man har en bedre kontakt direkte til fluen. Samtidig, hvis man fisker om vinteren, så fisker man formodentlig tættere på der, hvor fiskene er. Og der kan være forskel på, om man fisker 10 cm under overfladen, eller en halv meter ned, i forhold til, om fisken overhovedet vil reagere på ens flue. Hvor langt fisken skal flytte sig efter den. Så det er sådan, hvad skal man sige, de forskellige ting i forhold til flydeline og til intermediate. Jeg har altid monteret et fluocarbon forfang, medmindre jeg fisker med skumbil. Så har jeg et nylon forfang, fordi det ikke synker. Men et monofil, et fluocarbon forfang, der slutter i 0,28, så typisk en 0,24 spids. Det er sådan det generelle setup, som jeg bruger til kysten af det her stang, hjul og line. Der er en del dimser og dingenoter, som er utrolig vigtige for mit kystfiskeri. Noget af det, som jeg allermest vil fremhæve, er dem her. Et par polbriller anser jeg som værende et absolut must. Og hvis jeg er kommet halvvejs ud til fiskevandet og har glemt dem, så er det lige før jeg vender rundt og henter dem igen. Fordi de simpelthen betyder så utroligt meget. Det er helt vildt så mange gange, jeg har oplevet at have følgere, som jeg har set, fordi jeg har polbriller på. Og de her følgere, når man ser dem, så kan man ændre den måde, man tager ind på, og det betyder, at man rent faktisk kan få sin flue til at gå anderledes, og konvertere de her følgere til fra at være nogen, der bare følger efter, til så at være nogen, der rent faktisk tager fluen. Så et par polbriller, og særligt et par polbriller i en god kvalitet, er et absolut must. I hvert fald til mit kystfiskeri. Dem never leave home without them. Det er en vigtig ting. Så i min jakke har jeg altid min flueboks. Og det giver sig selv. Det er fedt at have en hel del forskellige fluer, sådan så man kan skifte rundt og sådan nogle ting. Derudover så har jeg altid et ekstra forfang med. Og så har jeg selvfølgelig min spids. Jeg er glad for de her Photonic fluocarbon forfang i 9 fod, og dem bruger jeg, så de slutter i 0,28, så binder jeg 0,24 spids i. Det er nogle af de ting, som er vigtige. En anden ting, som er meget central for mit kystfiskeri, og som jeg ikke kan leve uden, og som jeg igen nærmest kører hjem efter, hvis jeg har glemt, det er min linekurv. Jeg har prøvet en masse forskellige, og jeg må sige, at den her baskette er jeg rigtig glad for. Jeg synes, den fungerer virkelig godt. Den er god, robust og solid. Den har en masse forskellige features, sådan noget med en magnet ned i, og man kan lægge sin stang henover her og sådan noget. Det er ikke noget, jeg bruger så voldsomt meget, men jeg synes simpelthen formen på den her. Og så har den nogle huller i bunden, hvilket jeg også synes er rigtig fint, fordi så løber vandet ud. Hvis man har, vi har også en rigtig fin grøn en, der koster omtrent det halve. Den er også fin, og hvis man gerne vil have huller, så kan man selvfølgelig bruge huller i den. Men jeg er glad for min baskette. Jeg synes, den er godt designet. Så er det et dansk firma, som laver den, hvilket jeg også rigtig godt kan lide. Det er et godt elastikbælte, som sidder i den, som også er rigtig fint. Derudover så har jeg næsten altid en hat på. Nu skal vi passe på ikke at smide vores solbriller. En kasket af en eller anden slags. Og en ting, som jeg er begyndt at bruge mere og mere, det er simpelthen også at tage et fangstnet med på kysten. Fordi hvis man skal tumle rundt herude i bølgerne, og man genudsætter en del af sin fisk, så er det meget nemmere at genudsætte en fisk og holde styr på en fisk, hvis man skal have taget nogle billeder, eller man ligesom mig og Stefan gør nu, skal lave noget video af nogle af de her fisk, så hold styr på dem nede i et fangstnet. Og der er Magline-nettene rigtig fine. De har også en vægt her i håndtaget, som fungerer virkelig godt. Det, som jeg generelt vil sige omkring mit kystfiskeri, er, at jeg prøver at gøre det så minimalistisk som muligt. Jeg har tit en taske til madpakke og sådan nogle ting, og den kan jeg også godt finde på at tage med ned til vandet. Men ofte, så, når jeg i hvert fald fisker på kysten, så er det tit sådan, at jeg fisker frem for at fiske 8 timer i streg på den samme plads, så skifter jeg tit pladser undervejs i mit fiskeri, og derfor kan jeg også tit spise min madpakke, når jeg kommer tilbage til bilen. Så når jeg er afsted og ude i vandet og fisker, så prøver jeg at have et så minimum som overhovedet muligt, sådan så jeg har så stor bevægelsesfrihed til at kaste som muligt, og sådan så at det hele kommer til at glide og være nemt for mig at gøre. Linekurven sidder bare på, en flueboks i den ene lomme, forfang i den anden lomme, nettet på ryggen, og så polbrillerne på, og så afsted.
Så, det var slut for del 1, den der handler om grej og så videre. Se meget gerne med i del 2, som kommer snart, og som kommer til at handle om kystpladser, og hvordan og hvorledes man finder sig en god kystplads, og hvordan man affisker de forskellige bundtyper. Vi kommer til at snakke om leopardbund og rev og alle mulige forskellige ting, så se med i del 2 af den her serie om havet og fiskeri.